valutakurser er, når en valutakurs er uafhængig af andre kurser, så den flyder sådan lidt selv. Og så hvis udbuddet falder, eller efterspørgselen stiger, så stiger valutakursen også. Faste kurser er, når en valutakurs sætter sig fast på en anden kurs. Så for eksempel en dansk krone, som er en fast kurs på euroen. Og derved, når euroen ændrer sig, så ændrer den danske krone sig i takt med euroen. Det betyder også, at hvis euroens værdi den stiger eller falder i forhold til f.eks. dollaren, så gør den danske krone det samme. Nationalbanken sørger for at sikre kursen over for euroen. Det er i hvert fald deres ansvar. Og det kan den gøre ved enten at øge efterspørgsel på kroner, f.eks. ved at hæve renten, eller øge udbuddet af det danske kroner. Men så det betyder altså, at i Danmark er det i praktisk ikke muligt at devaluere. Når man devaluerer, så sænker man valutakursen i Nationalbanken. Og mens man gør det, så betyder det, at i udlandet så vil vores varer blive eftertragtet, fordi det netop er billigt at handle med os. Omvendt så vil det ikke være særlig attraktivt for os at importere, da deres varer jo så er dyre i forhold til vores valutakurs. Når vi så skal producere en masse til udlandet, så vil arbejdsløsheden falde. Og når udlandet de ser, at det er dejligt billigt i Danmark, så er der mange, der tager til Danmark på ferie eventuelt. Men der er ikke særlig mange, der tager til udlandet fra Danmark. Men i takt med, at virksomhederne de sælger en masse, så vil priserne også lige så stille stige, hvilket vil betyde, at danskerne vil efterspørge en lønforhøjelse. Samtidig med, at arbejdsløsheden er faldet, så vil der komme flere skatter ind til den offentlige sektor. Og omvendt, så er der ikke nær så mange, der er på kontanthjælp og skal have forskellige ydelser fra staten, hvilket gør, at piken vil. Revaluering er, når man sætter en valuta op, som man gør i Nationalbanken. Det betyder, at udlandets varer bliver billigere, og derfor stiger importen. Men da valutaen nu er steget, betyder det, at vi ikke eksporterer så meget, fordi det er dyrere for udlandet at købe varer i Danmark. Det betyder, at virksomhederne ikke producerer så meget, og det gør så, at når de ikke producerer så meget, så har de ikke behov for så mange, så bliver der stor arbejdsløshed, og derfor må de fyre en masse medarbejdere, og der kommer en generelt mindre stigning i BNP'en. Det gør så, at statens udgifter de stiger, fordi der er flere arbejdsløse, og deres indtægter de falder. Og det er revaluering.